Dette handler om hvordan vores DNA fordobler sig, og det kaldes DNA-replikation. Det sker hele tiden i vores celler mellem mitoserne, når vi er børn og vokser, og når vi er gamle og mister celler. Her er en oversigt over en celle og en cellekerne med et forstørret kromosom. Man kan se, hvordan det kromosom består af ca. 1 meter lang DNA. Vi kan se, at DNA-molekylet består af en trappeformet spiral med 2 strenge, der sidder sammen ved hjælp af de 4 baser, hvor guanin går sammen med cytosin, og adenin går sammen med thymin. Spiralen er snoet igen og igen og danner til sidst et kromosom. Alle 46 kromosomer består af ca. 1 meter lang DNA-molekyle. Her kan man se, hvordan de 2 strenge er bundet sammen, og de består af skiftesvis sukker og fosfat. Når en base går sammen med et sukker og et fosfatmolekyle, hedder det en nukleotid. De molekyler eller baser, der bliver sat sammen, passer sammen og holdes sammen af hydrogenbindinger, som er forholdsvis svage bindinger, med 2 hydrogenbindinger mellem adenin og thymin, og 3 mellem guanin og cytosin. RNA består af en halv spiral og minder meget om DNA, og det er det, der var til stede på jorden først for lang tid siden. RNA finder sted ligesom DNA inde i vores celler. I stedet for thymin har RNA uracil. Uracil erstatter thymin og har en arm mindre. Derfor kan uracil også parre sig med adenin. Sukkeret i RNA har en OH-gruppe mindre end i DNA. RNA hjælper med i DNA-replikationen. For at man skal have fordoblet sin DNA, skal de 2 strenge skilles ad. Det står enzymet helikase for. Så har vi de 2 DNA-polymeraser, der sætter nukleotider på og arbejder i forskellige retninger. Så har vi primasen, som er det enzym, der sætter RNA-primeren på. Dette stykke. Så har vi en DNA-polymerase 1, som erstatter RNA'en med DNA. Helikasen klipper DNA'et op og bryder hydrogenbindinger mellem de parvise baser. Primase sætter RNA-primeren på. Dernæst kobler DNA-polymerasen sig på og sætter nukleotider på, der passer sammen. Sådan opbygger DNA-polymerasen 2 nye strenge med de 2 adskilte strenge som skabelon, og det sker igen nedenunder. Så kommer polymerase 1 og laver RNA til DNA. Til slut fjernes primerstykkerne, og DNA-stykkerne limes sammen af DNA-ligasen, som indsætter de manglende nukleotider. Dermed har vi nu fordoblet DNA'et.